På et eller andet tidspunkt kommer vi næsten alle sammen til at opleve en forstuvning. En forstuvning sker, hvis et led belastes i en unormal stilling. For eksempel fordi man vrider om. Der vil hurtigt komme kraftige smerter i leddet, og huden vil meget hurtigt blive rød. Du hjælper ved hurtigt at lægge en støtteforbinding for at mindske hævelsen. Uden på støtteforbindingen lægger du is. Husk, at is aldrig må ligge direkte på huden, for det kan give skader. Isen mindsker hævelsen og lindrer smerterne. Hold is på i 20 minutter den første time, og derefter 20 minutter hver time. Så, nu skal du bare have foden op i cirka 20 minutter. Hold leddet i ro og højt hævet. Helst over hjertehøjde. Det er også med til at mindske hævelsen. Støtteforbindingen skal tages af, når du sover, eller hvis den føles ubehagelig, eller hvis der kommer en sovende fornemmelse.